Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Morten Gaming, og velkommen tilbage til endnu et afsnit af Speedraw. Det her, det er en serie, vi har startet, som vi har fuldstændig copyrightet, snakket fra Robin Sanse. Tusind tak for at give os de her idéer, som vi kan stjæle fra jer. Vi har simpelthen Max med i dag, hvis I ikke allerede kan fornemme det. Hej Max. Hej alle sammen. Max, hvor god er du til at tegne? Jamen, jeg har gjort det før, Morten. Det gik helt vildt mega godt. Sådan der. Om et minut, så skal vi altså ind i en runde igen her, og så skal vi altså tegne en masse forskellige ting, og så skal vi blive bedømt for vores tegneskills, og så skal vi se, hvem af os, der vinder. Vi kommer til at duellere mod en masse andre også, og vi skal bare tegne en masse flotte tegninger, og så bare gøre os umage. Max, det handler om at gøre sig umage. Det er du ikke vant til. Det skal du være i dag. Hvordan går det med dit hamster, Max? Max har fået et hamster. Så den bider rigtig meget. Hvor hyggeligt. Du får sikkert også vildt mange sygdomme af den, når den bider dig. Nu starter vi. Let's go. Vi skal simpelthen tegne en alien. Oh my god. Jeg tænker, jeg starter med... Okay, vi har 2,5 minutter til at tegne det her. Okay. Jeg starter med at tegne sådan en her cirkel her. For jeg har en idé om, at en alien kommer ligesom fra en anden planet. Det er bare sådan en tanke, jeg har inde i min hoved. Så jeg prøver selvfølgelig ligesom at illustrere, at det er fra en anden planet, vi kommer fra, ikke? Kan du se, hvad jeg mener? Jeg ved godt, det her ligner en ostekugle, men det er det ikke. Det ligner faktisk en ret froden ostepop. Hej Morten! Far, vi gamer lige. Vi optager ligesom! Jeg ved ikke lige helt, hvad det er, jeg laver lige nu, Max. Nej, heller ikke mig. Jeg fik slet ikke lige tid til at tænke. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg troede, jeg ville lave en planet, ikke også? Men nu ligner det bare en mega lækker ostepop med meget ost på. Jeg kan ikke nå at lave noget. Jeg laver bare det her til en alien nu. Okay, en alien, de er altid sure, føler jeg. Eller ked af det. Den har bare fået læbestift på. Den har en hvid tunge, der stikker ud. Så har den et ar her, fordi den har været op og slås. Det er tydeligvis et ar. Og så har den følehorn. Sådan nogle blå nogle. Og så dens følehorn, de er sådan nogle stjerner. Ej, hvor jeg god i dag. Ej, Max, jeg er faktisk helt ærlig, ikke? Det her, det er ret godt. Okay, jeg er virkelig dårlig. Wow, det blev dårligt. Det kommer ikke som en overraskelse. Jeg skulle virkelig koncentrere mig, fordi far han stod og snakkede. Nå, jeg giver den her 3 stjerner. Er det dig? Jeg siger ikke, hvad der er mit. Er det din? Er det ikke så? Øj, den er dårlig. Den får en af mig. Jeg håber ikke, det er din, Max. Nej. Er det din, Max? Ja. Den er f*** grim. Åh, den er flot, den her. Nej. Hold op, ja. Er den ikke det? Den er virkelig flot. Den giver jeg seriøst 5. Er det dig, der har gjort det? Hvad? Det er ikke min, Max. Jeg kan ikke tegne så flot. 5 stjerner for mig. Jeg ved, hvornår din kommer. Den det er der for... ikke den der. Det er ikke den der. Max, jeg kan sige så meget, at min faktisk har været der. Så ved jeg ikke, hvad det var fint. Jeg giver altså alle de andre 1 stjerne, for jeg vil have større chance for at vinde. Ej, den er cute, men den får kun 2 af mig. Så vil jeg faktisk sige, at min den er meget højt op i den her liga her, i forhold til alle andre. Ej, det jeg skulle ikke sige. Max, min den er eddermame høj. Altså, så du min? Wow, den er crazy. Se detaljerne med, hvordan sådan det tænkt. Den får 3 af mig. Wow, den har brugt 3 minutter på den der. Og vinderen er, ja, det kommer nu. Mig. Det er mig! Max, prøv at se! Kan du er du ikke over... Hvad er der? Jeg sagde jo, det var din, det der. Er du ikke overrasket over, hvor godt det er? Helt ærligt. Jo, jeg kom på en anden tisseplads, det er virkelig... Lad os lige... er du bare lige være overrasket over, hvor godt det er, Max? Ja, det var flot, Morten. Så Max, så er vi klar til runde 2. Er du klar på det? Ja. Jeg tænker altså lige at gøre noget sjovt. Jeg har jo nogle Robux, vi lige kan lege lidt med. Og jeg synes altså, at vi skal tegne noget, jeg bestemmer næste gang. Oh, nej. Så, Max, det bliver sjovt. Ej, Morten. Ej, hvor er du barnlig, Morten. Max, jeg synes bare lige, vi skal tegne en lort. Det handler om at tegne en flot lort. Det er jo svært, faktisk. Det er det faktisk. Det er svært at tegne en flot lort. Og det handler ikke kun om lorten. Det handler om, hvor lorten er. Altså, det handler om hele landskabet. Så jeg har sådan en idé om, hvordan jeg skal gøre det. Se, det er sådan noget krads, det her. Altså, jeg kan ikke gøre noget med det her. Hvad kan du ikke gøre, Max? Fortæl, uddyb dine følelser. Hvorfor er du ked af det? Fordi at Morten, hver eneste gang jeg tegner, så laver den alt muligt mærkeligt, og det gider jeg ikke have. Hvad gør den, Max? Gør den dig ked af det? Ja. Hvorfor gør den dig ked af det? Fordi den driller. Er det en dårlig undskyldning, Max? Jeg har tegnet alt andet end en lort lige nu. Jeg må hellere lige tegne den der lort der. Ej, det bliver en flot lort. Hvordan kører det, Max? Kører det? Ikke særlig godt, Morten. Min er sådan en ordentlig lort. Altså, den er virkelig stor, og så lugter den. Og så skal det være, jeg havde sådan en idé om, jeg ville lave sådan et skilt i går, hvor der står ingen lorte. Men det kan jeg ikke nå. Vi tegner bare nogle skyer. Det giver lidt pynt. Jeg synes, det er en rigtig flot lort, jeg har fået lavet. Ikke mig. Vi kan lave en lortesky. Det synes jeg er vildt kreativt fundet på. Meget sjovt. Tak. Sådan der. Min lort, den er færdig. Ej, den er faktisk også ret stolt af. Hvad er det? Ad, står der. Max, det er din tegning, ikke? Det vil jeg ikke udtale mig om. Du giver den 5 stjerner, Morten. Jeg glemte faktisk at vurdere den. Jeg glemte at bedømme. Ej.
Prøv at se det Ej, her. Hvad er det? Det er kunst. Det er for en grim en. Det er kunst. Det er sådan noget, man har lyst til at hænge op, det her. Den der sol er det lignende, jeg ved ikke hvad. Hvad det der, det for en af mig? Det er grimt. Det er fordi, der er en, der hader kærlighed, så han ser det som lort. Ja. Og hvad har det her så med noget at gøre? Det er en unicorn-lort eller et eller andet. Den får en af mig. Det er sat i mane med grimt, det der. Ej, vi ligger faktisk rimelig højt op i det. Hvorfor har... Åh, Max, det er sgu da fordi, at det er folk fra udlandet. De aner jo ikke, hvad en lort er. Jeg har jo bare skrevet det på dansk. Ej, Morten. Det er sikkert kun os, der er danskere herinde. Nå. Ej! Hvorfor blev det der en træ, og hvad? De andre, de har jo ikke engang tegnet en lort. Men 100% det er, fordi de ikke forstår, hvad en lort er. Nu skal vi seriøst tegne en nørd. Så hvordan tegner jeg... Max? Skal lige finde Nej, for jeg skulle til at tegne dig. Max, det er jo ikke sjovt at gøre, hvad jeg gør. De her briller, de er bare grimme. Sådan nogle rigtige Harry Potter-briller. Så må man lige... Det er sådan her, bare en nørd ser ud. Altså, sådan, det er bare sådan, det er. De har selvfølgelig lidt bumse også. Fordi de spiser virkelig mange chips, når de laver LAN party. Åh nej, han får ikke nogen krop. Han har ikke nogen mund. Åh, nej. Nå, han har ingen mund. Det er lige meget. Ej, Max. Max. Hvorfor har du tegnet en skraldespand med et YouTube-skilt i? Det er ikke en skraldespand. Det er en skærm. Den grimmeste skærm, jeg længe har set. Prøv lige at se, hvor flot det der er, Max. Det kan jeg godt se, det er din. Ja, ikke? Den får 3 stjerner. Hvorfor giver den kun 3? Fordi der kommer en masse andre fedt. Prøv at se, det der det er også meget fedt. Ja, det er faktisk pænere end dit. Jeg overvejer den måske en 2'er faktisk. Ej, lad være. Der er bare tænkt lidt mere over detaljerne her. Den får 3. Den får 3 af mig, fordi at der er fortænder. Du ved, de der tænder, der stikker ud. Det er også sådan meget typisk. Ja. Du ved, man magter at gå til tandlæge, så man har bare store fortænder. Eller store, hvad hedder det? Overbid. Præcis. Der er en, der bare slet ikke har tegnet noget her. Den får 1 af mig. Please, lad mig nu bare vinde den her. For en gang skyld. Ja, jeg ved det godt. Nej, hvad sker der for den nummer 2 der? Vi skal tegne daddy. Nej, du skriver vel ikke daddy? Vi skal tegne daddy nu. Jamen, det skal være fairplay. De andre skal jo fatte, hvad det er, vi skal tegne. Nu skal vi tegne en far. Hvordan ser en far ud? Han er gammel. Jeg ved bare, du er sådan virkelig koncentreret, når jeg bare kan høre, at du slet ikke svarer mig mere. Ja, men jeg skal virkelig koncentrere mig meget. Det er også svært, Max. Ja, for jeg kan ikke finde ud af det her. Han er lidt alt muligt blandet. Jeg føler, at en far altid har sådan et plot blandet hår. Er det ikke bare rigtigt, det jeg siger, Max? Og så en mega spids næse. Det er rigtigt. Jeg skal lige finde ud af, hvordan man laver en helt normal næse. Jamen, det skal også ligne far, jo. Men jeg tror ikke, min kommer ikke til at ligne far, altså Trucker Finn. Det gør det bare ikke, Max. Ja, det gør min faktisk heller ikke. Min ligner en fransk mand. Jeg laver sådan en udråbstegn. Jeg ved ikke, hvorfor. Åh, han skal have hår ud af ørerne, selvfølgelig. Jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede til sidst. Jeg kom til at skrive B. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Oh my god. AC/DC. Det er grineren. Det er grineren. 2 stjerner. Er det din? Har du skrevet AC/DC? Yeah. Det er en rigtig far ting at være fan af. Ej, er det dig, der lavede den? Hvorfor? Kan du lide den? Ja. Yeah. Kan du? Den får 2 stjerner. Ej, du kan godt give den mere, Max. Du synes, den er flot. Der synes nogen, de koger bare. Man ved ikke, hvad det er. Det var bare kruseduller. Åh, den er fed, den der. Ej, den får 5 stjerner med mig. Det er godt. Max, den får 2. Den får 2. Ej, hvor folk kedelige, mand. Lad nu være med de der... Come Max! Ej, Max, det er på grund af, at du gav hende der 5 stjerner. Nå, jeg kom på andenpladsen. Det er sgu også fint, Max. Jeg fik en sidste plads. Jeg synes, vi skal tage en sidste runde. Jeg håber lidt på, at du kommer til at vinde den her, Max. Fordi at, du har ikke vundet endnu. Og det, jeg synes, det er synd for dig. Vi skal tegne en pizza, Max. Det ved du. Du ved alt om pizza. Ja. Yeah. Du har spist ekstremt mange pizza i dit liv. Det har jeg. Det kan jeg altså ikke løbe fra. Nå, jeg starter lige med at lave sådan en bund her. Ej, jeg... Nogle gange, ikke også, så får jeg bare en idé, og så er det bare overhovedet ikke det, jeg tegner som... Eller, nå, men ved... sådan er det som regel, når man tegner. Du ved, nogle gange, jeg får en idé om, hvad det er, hvordan det skal se ud, og så når jeg tegner det, så kan jeg bare overhovedet ikke få det til at være sådan, jeg gerne vil have det. Jeg ved ikke, hvad det her det ligner. Det ligner jo bare overhovedet ikke det, jeg gerne vil have, det skal ligne. Der skal være salami på min, fordi det er mega lækkert. Så er jeg færdig. Det er faktisk okay, det her. Det kan jeg godt lide. Det var lidt, ikke helt det, jeg havde i hovedet, vel? Men alligevel lidt. Ej, forfærdeligt. Oj, den er flot. Den er så flot. Ej, den er godt pæn, den der. Er det så stien, den der, Max? Morten, du får 2. Du giver den lige 5 stjerner, ikke også? Hvem er det, der snakker i baggrunden nu? Jeg ved ikke, der kommer lige 4 personer ind på børnelsen. Er det din? Nej, det er ikke min. Det er din, Morten. Måske. Den er pæn. Er den pæn? Jamen, det er også Mortens. Kan du lide den her? Jeg giver den 5, tror jeg i hvert fald. Jeg vil give den 5. Hvad siger du, Max? Nå, jeg nåede ikke at rate. Ej! Okay, den her den er faktisk ret fed. Den kan jeg godt lide. Ja. Ej, Max, du kom på listen! Du kom på listen, Max! Wow. Hvorfor kom jeg på en fjerdeplads? Det giver ingen mening. Tusind tak, fordi du så med i den her video. Skal vi lave noget mere speedrow, så like, kommenter. Husk at tjekke Max's gaming-kanal ud, der er link i beskrivelsen. Vi ses i næste video. Adios, amigos. Hej.